Når vi går i gang med vores terning her, så vælger vi et eller andet sted en prik. Jeg kan bedst lige starte ud fra venstre side af. Et eller andet sted, jeg synes, min terning skal starte. Pas på med at starte herude fra siden af eller sådan noget, fordi så er der ikke ret meget plads at arbejde på. Det er tit nemmest at arbejde fra venstre mod højre, ligesom når vi skriver. Så man vælger en prik, hvor man siger, der vil jeg starte. Og så kan man vælge et tal. Hvis man vælger et stort tal, så bliver tegningen stor, og hvis man vælger et lille tal, så bliver den lille. Men bare for nemheds skyld, så prøver jeg at sætte min blyant her, og så tegner jeg 6 prikker hen. Så tæller jeg, mens jeg tegner. Prøv at se her. Jeg sætter min tuschpen her, og så tæller vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så prøver vi at gøre det samme nedad her. Vi starter fra samme sted igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu har vi ligesom taget på vores terning. Nu skal vi lave siderne. Og når vi tegner nedad her, hvis jeg tegner 6 ned igen, så kommer det ikke helt til at ligne en terning. Mærkeligt nok, så er det nemmere, når man, eller det ligner mere en terning, når vi tegner 7 ned. Men det er lige meget. Jeg synes bare, at vi laver formen, hvor vi bruger tallet 6 hele tiden, for så er vi sikre på, at det er nemt at gå til for alle. Så nu tæller vi nedad her, så tæller vi til 6, mens vi kører nedad. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kan vi lige tegne lidt tydeligere op her. Bliver lidt dårligt, sådan der. Og herover fra den der. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu har vi næsten tegnet vores side, kan I se. Nu tæller vi bare 6 ind igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så kan vi tegne den vej, eller vi kan tegne nedad. Det må vi egentlig selv om, men nu starter vi herover fra. Så siger vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og den sidste streg, det vil sige herfra og hertil, der skulle også gerne være 6. Vi prøver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi kan se, der kom lidt skævhed der, men som sagt, det gør absolut ingenting. Som vi kan se, ligesom jeg sagde i starten, så ser det ud som om vores terning er lidt presset sammen på en eller anden måde. Så den kan man jo vælge at gøre længere, hvis man vil det. Men nu prøver vi at lave gitteret i midten, det vil sige de tern, som vi kunne se på for eksempel de her billeder. Her er der så selvfølgelig taget en bid af terningen. Det kan vi prøve bagefter og se, hvordan man kan lave det. Men nu starter vi lige med den her form. Når vi laver ternene, så følger vi faktisk bare stregerne her. Vi behøver egentlig ikke at tælle. Det kan I gøre, hvis I synes, det er nemmere, men vi skal ligesom have lavet de her streger på den ene led, og det ser sådan her ud. Fra prik til prik igen. Og hellere tegn lidt for langsomt, end lidt for hurtigt. Nu gør jeg det hurtigt, for at vise jer det. Men gør det endelig langsomt, hvis I synes, det er nemmere. Vi skal ligesom finde jeres egen måde at gøre det på. Nu har vi fået linjerne den vej, så for at gøre det ternet, så skal vi også have linjer den anden vej. Det prøver vi lige her. Sådan der, så fik vi et tern. Linjer på den ene led, linjer på den anden led. Det prøver vi også at gøre på den her side nu. De linjer her, så vi finder. Og der kan det godt være lidt svært at se. Kan I se den linje her? Det kan være lidt svært at se, jamen hvor er min prik egentlig? For den har jeg jo tegnet over med den sorte. Så tricket er egentlig bare, at man kan for eksempel vælge at starte herinde på den her prik, og så bare tegne linjerne her til kanten, og så kan man næsten sådan regne ud, hvor prikken cirka må være, kan I se, hvis jeg gør sådan her, må være lige der omkring. Det gør som sagt ikke noget, hvis det ikke er helt lige. Bare prøv så godt I kan. Det prøver vi lige at gøre hele vejen ned.
dem, der har brugt den anden farve end sort, de har måske nemmere ved at se prikkerne på den linje her. Jeg kan ikke se dem her, så jeg prøver sådan lidt at bruge min intuition, min fornemmelse. Hvis jeg fortsætter linjen ned her, så er det nok et sted her omkring. Og sådan kan man gøre det. Behøver ikke at være så præcist igen. Bare vi øver os. Nu skal vi have linjerne, der går opad. Jeg synes, det er nemmest at tegne nedefra og opad, men det er jo meget forskelligt, hvordan folk har det. Hvis jeg lægger mærke til det, så holder jeg lidt specielt på blyanten. Jeg synes, det er nemmere, når jeg tegner. Det er meget forskelligt, hvordan folk har det med det. Nogle kan bedst lide at holde, ligesom når de skriver herude. Når jeg tegner og jeg laver længere linjer, så kan jeg bedre lide at holde lidt bagud på tusen. Man kan sige, det er en anden måde at holde på, end når man skriver. Men igen, det er meget forskelligt fra person til person, hvad man synes er nemmest. Så prøv jer frem. Det vigtigste er, at I prøver jer frem, og I gør det på en måde, som føles rart for jer. Den måde, der er nemmest for jer at gøre det på. Og vi måler lige linjerne her på den her led. Så dem tegner jeg lige op. Tag jer endelig god tid. Men som sagt behøver det ikke at være perfekt. Det behøver ikke at være fuldstændig lige. Det er ikke så meget det handler om. Nu har vi noget, der minder om en terning. Så kan jeg vælge en eller anden farve og lave min terning. Nu vælger jeg lyseblå. Det kan lige så godt være alle mulige andre farver. Og så gør jeg sådan her. For at sikre mig, at det bliver ternet, så bevæger jeg mig i en skrå retning. Det vil sige nedad, skråt ned mod det hjørne her. Så er jeg sikker på, at jeg ikke kommer til at farve de forkerte rum. For hvis jeg farver nogle af de forkerte rum, så bliver det jo ikke ternet. I hvert fald ikke på samme måde. Ensartet. Nu prøver vi at køre nedad her. Yes. Så skal vi selvfølgelig ikke farve den der. Fordi når man laver tern, så skal man ikke farve naboen. Så skal man altid springe ind over. Så nu er det skrå på den anden led, kan man sige. Vi kan også tage dem i den her retning. Det er måske nemmere i virkeligheden. Bevæger skråt i den retning her. Hvis I er i tvivl om, hvad jeg mener, så bare prøv at kigge med nu. Så får vi den her ternede form. Og når vi er færdige med det her, hvis der er mere tid, eller hvis I har lyst, eller hvis I har mere papir, så skal I selvfølgelig også prøve at lave jeres helt eget billede, som sagt, som er former og farver, I vælger. Nu har vi lavet den her side. Man kan gøre det samme på den anden side. Der kunne man også vælge at gøre det rød i stedet for blå. Lad os bare prøve det. Det kunne også være alle mulige andre farver, man valgte. Nu vælger jeg at gøre det skråt. Nogle mennesker synes også, det er nemmere. I stedet for at gøre det skråt, så starter de for eksempel herop, og så springer de en over. Og så farver de den næste. Det ender med det samme resultat. Så springer de en over, og så farver de den næste. Det er der måske nogen, der synes er nemmest. Hvid, rød, hvid, rød, hvid, rød. Så der er flere forskellige måder, man kan gribe det an på. Men prøv at se, om I kan farve jeres terning i nogle forskellige farver. I kan også vælge at lave de hvide mellemrum en ny farve. Det kunne være gul, eller sort, eller grøn, eller en eller anden farve, I ikke har valgt endnu. Så start med at prøve at lave jeres terning, og så kan vi se. Så kan I tage billedet af det og lægge på Teams, så ser vi, hvad I har lavet. I den sidste video, der går jeg bare i gang med at lave en form, jeg har lyst til. Jeg tror, jeg vil prøve at lave en terning, som der er taget en bid af, ligesom vi så helt i starten. Og der vil jeg ikke snakke så meget. Der vil jeg bare
prøve at være kreativ, så kan I prøve at kigge med. I er også velkommen til at bare kaste jer ud i nogle billeder, I selv har lyst til, hvis I har mod på det. Men det er vigtigt, at alle tager et billede og lægger ud på Teams, så vi kan se det, I har lavet. Det kunne nemlig være rigtig sjovt. Vi taler sødt.